kalder de frivillige for Rethinkers, og det gør vi, fordi det er temaet for Europæisk Kulturhovedstad, og vi inviterer alle de frivillige til at gentænke. Som frivillig får man først og fremmest muligheden for at være med i det her kæmpe store kulturprojekt, Europæisk Kulturhovedstad. Det er en once in a lifetime mulighed for at komme sådan lige et skridt om bagved. Det bliver en kæmpe oplevelse for os alle sammen, og jeg tror, efter 2017, så vil vi kigge tilbage og sige, I was there.